Ansatte og elever ved Kerteminde Kommunale Skolevæsen har mulighed for at samarbejde, producere og videndele via systemet Office 365. For at komme dertil, skal man skrive adressen intranet.easyiqcloud.dk. Man kommer nu til en side, hvor man skriver sit Unilogin. Og når dette er gjort, kommer man til sin forside i Office 365. Her kan man gå ind på sit OneDrive, som er et sted, hvor man kan gemme filer, hvor man også kan lave forskellige dokumenter. Man kan gå i sin indbakke og modtage og sende e-mails. Man kan have et register over kontakter og andre personer, man samarbejder med. Man kan styre sin personlige kalender, men også dele kalender med andre. Man kan følge nogle nyheder. Og endelig så kan man downloade hele Office-pakken til sin private computer. Så grundlæggende er det sådan, det ser ud.